Vi ses aldrig mere. Jeg skal ud og være filmstjerne. Film skal kilde i dilleren. Tak for det, du er skøn. Vi kan ikke bruge dig. Luder du. Det kan vi få lov at spille. Ja, det kunne jeg så ikke gøre. Dit og Louise handler jo om de her to midaldrende skuespillerinder, som bare bliver ældre og ældre og ældre. Det er virkelig ned ad bakke. Og de får faktisk ikke tilbudt andre roller end rollerne som nogens mor eller gammel luder. Heldigvis har de hinanden, så det er ikke helt sort. Louise, hun har accepteret sådan nogle ting, og hun er også gået overgangsalder. Hun er egentlig klar til at lægge sig ned og dø. Men Ditte, hun har stadig ambitioner. Så da hun ser, efter endnu en gang at blive vraget til en casting, ser et opslag på en rolle på en 1,85 centimeter høj mand, rødhåret spinkel af bygning, så tænker hun, til en vikingefilm. Så klæder hun sig ud som mand, og det går godt. Hun glemmer bare sin søde veninde, som hun efterlader med overgangsalder, helt single. Dit liv! Hey! Kom, så kommer med drengen, mand. For alt det der med til uger, der kommer ikke til at forandre en skid. Det er ikke engang løgn. Mænd skal være bankable, kvinder, de skal være fuckable. Vores serie har altid handlet om MeToo, uden at MeToo var opfundet. Det var det jo, det havde bare ikke et ord. Så det har det egentlig altid handlet om. Det var en, altså jeg synes egentlig, det var fortællingen her om transformationen, og om, havde det været lettere, hvis vi havde været mænd? Det er sådan den grundlæggende penismisundelse, den her film handler om, siger vi lidt kægt, ikke? Men egentlig handler det om den undersøgelse, hvordan ville det have været, hvis vi havde været mænd? Og det her med forskellen på mænd og kvinder, det interesserer os jo alle sammen på en eller anden måde, selvom det er et oldgammelt emne, og der er lavet 1000 film om det, så bliver det ved med at pirre og provokere lidt. Hvad er det med de her køn? Hvor er vi forskellige? Hvor er vi ens? Det er spændende, og det handler den her film om. Hvad fanden skal man gøre for at blive set i den her lortebranche? Det her, det er dit liv, som kaster til rollen som Tove. Vi giver ikke op nu. Det er fucking vildt stunt, siger det her. Og vildt, at de ikke opdagede noget. Især i komikken har mænd jo rigtig meget klædt sig ud som kvinder. Alt fra Ulf Pilgaards dronningen til Kirsten Schütz, Birgit Kretsch, Hørsholm. Vi ser det jo hele tiden, ikke? Så det synes jeg, der var noget, der manglede at blive fortalt. Men så tror jeg egentlig også, helt personligt, så havde jeg potentialet til at blive en mand. Vi prøvede også med Louise, hun lignede en lille dreng. Det gik ikke. Men jeg kan altså faktisk ligne en mand. Jeg er meget, meget høj. Så det hjalp jo til troværdigheden. Det handler om, har figuren troværdigheden? Har den, hvad der skal til? Og det, vi gik ud, vi lavede research rundt og gik bare ud i gaderne, og jeg købte smøger, jeg ryger ikke engang, og gik på café og flørtede med damer. Og så var der en dame, der stoppede mig, og så sagde hun, altså jeg bliver nødt til at stoppe dig, er du en kvinde, eller er du en smuk mand, sagde hun så. Så tænkte jeg, vil det hellere være en smuk mand. Der opstod det i virkeligheden. Ja. And cut! Fuck, hvor er det fedt, mand. Kvinder, de kan kraftedeme så lang tid om at komme, er det ikke rigtigt? Kom nu, så vi kan komme i gang med at knalde, ja. Okay, er du klar? Altså, vi har taget de der Louise og gjort dem til et odd couple, ikke? Som man har set så tit i komiske parløb. Så tager man to sådan karakterer, og så gør man dem så forskellige som muligt. Fordi det giver en masse dramatik, at to mennesker forholder sig forskelligt til situationer. Så jeg vil sige, Louise og jeg ejer jo begge to. Jeg ejer dit inde i mig, og hun har også Louise inde i sig. Men så har vi forstærket det rigtig meget. Og vi har gjort Louise til en nej-siger, og Ditte til en udpræget ja-siger. Fordi det er bare sjovt. Så ender man, altså så får man flætningerne i postkassen, når man, hvis man er for meget ja-siger, eller for meget nej-siger. Ikke? Så, men vi har forstærket. Vi er ikke så vilde i virkeligheden. Vi er lidt kedeligere i virkeligheden. Hvorfor griner du? Du ved slet ikke, hvor langt ude du er. Du mangler en fucking stopklods. Måske jeg kan låne en af dine så. Jamen, vi synes jo, Ditte og Louise er en homance, og det har vi jo stjålet fra drengenes bromance, som måske virkelig har stjålet det fra en romance. Men en bromance er jo sådan en bros before hoes, ikke? Det er jo gutterne, og det har vi jo så lavet om til. Hoes before bros. Og en homance. Og det er, fordi Ditte og Louise er det følelsesmæssige centrum i filmen. Det er dem, man skal, det er deres venskab, man skal hæppe på. Og det er der jo egentlig heller ikke så tit, der handler det om boy meets girl. Så for kvinder i film er det tit, hvad for en mand må jeg få? Og der kunne vi godt tænke os, at det var i virkeligheden kærligheden mellem de to venner, som i en bromance. Du er misundelig. Nej. Jo, fordi du ikke har en pik. Du har sgu da heller ikke nogen pik.